Gailey? Der siges, vi lærer meget i hendes timer. Hun er betænksom. Hun er god at snakke med. Vi har det sjovt i hendes timer. Vi foreslår fjolle. Fantastisk overblik. Tager hensyn til hver persons egenskaber. Alle føler, at de har en plads på holdet. Så der er så ikke andet at sige, end at du er virkelig en værdig modtager af årets DGI Trænerpris 2013. Jeg er totalt overvældet. Det er virkelig fantastisk. Altså, det er en gave. Jeg synes, det er så dejligt. Jeg er virkelig rørt og beæret. Jeg synes selv, at jeg er en god træner for mine, for de elever, jeg har og så videre. Men sådan i det, den dur, jeg havde aldrig forestillet mig, at altså også bare, at der er nogen, der har tænkt på at gøre det for en. Og selvom hun har tusind andre ting at tænke på, så fokuserer hun meget tit også på mig. Og sådan, altså spørger, hvordan det går med skaden, og hvad man kan gøre, og prøver at finde løsninger, hvis der er noget galt.